Og i går, der var bare vindstille. Fløj jeg med min drone der? Nej, nej, det gjorde jeg ikke. Så er der værtsdisco. Værtsdisco, ja. Hej, hej. Mit navn er Brian, du er landet på den danske brumpasse i min kanal. Velkommen til. Det er tirsdag morgen. Det vil sige, at det er anden dagen efter skoleferien. Så det er jo cool. Så er vi i gang. Kæft, jeg gad bare ikke op i dag. Jeg havde bare overhovedet ikke lyst til at stoppe. Men op, det skal vi jo. Vi skal i gang. Vi skal afsted. Børnene skal i skole. Jeg tror, børnene har det akkurat ligesom mig, for at være helt ærlig. De gider heller ikke. Første dag, den er sjov nok, fordi der er ikke noget skoleagtigt over det som sådan. Det er bare at komme, hygge, og så få uddelt bøger og sige hej til dine klassekammerater, og så var det i hvert fald længere end det, jeg gik i skole. Jeg ved ikke, om de har været så ondskabsfulde at lave det om. Og så sige, I lærer ikke nok alligevel resten af året, så nu skal I dagen bare tortureres. Det kunne egentlig være fedt nok, hvis man har valgt at gøre det på den måde. Det synes jeg, det kunne være lidt optur faktisk. Ja, men vi skal være lidt onde mod børn, det skal vi være. Børn skal dagen ikke komme og tro, at livet er bare en dans på rosenblad. Nej. Ja. Men jeg er på vej over efter første skolebarn. Han bor totalt lokalt, og der er 3 minutter til, jeg skal være derovre. Eller højst. Så nu må vi lige se, hvad det bliver til. Jeg er lige ved at tro, at jeg har en nabo, jeg har der. Det har det også. Det var min nabo. Er der en nabo? Ja, man har et par stykker, jo. Og så har jeg lige nogle dimser, jeg har taget med ud i vognen i dag, som er mobilholdere, og de skal gerne hjælpe mig med at holde mobil. Men jeg har ikke fået dem sat fast endnu. Jeg er lidt spændt på at se, hvor meget de kommer til at dingle rundt ud over det hele, men nu kan jeg lige se dem her. Og du kan ikke gøre alt det der, hvis du kører bil, det kan jeg satanem love dig for. Det her det er automatgear. Jeg har kørt en med manuel gear, så det er jo satanem sværere. Så det er jo straks sværere. Se, der sidder en dims lige der. Lige der i forruden der. Og så har vi en, når vi peger nedad her, så har vi også en helt hernede. Der har vi også en. Så det er jo bare fed. Så har jeg en til hver min mobil. Så kan jeg i det mindste også holde øje med GPS'en. Det er nok det, jeg glæder mig allermest til. Det er, at GPS'en den er synlig. Og den ikke sidder sådan halvt ned i en kopholder, og man skal prøve at danse et billede af noget, mens man kigger ned og skal køre ud på vejen. Og sådan noget. Så det glæder mig faktisk lidt til. At ting de spiller lidt mere. Så det brugte jeg også min sommerferie på. At få fundet dem og anskaffe dem. Jeg ved godt, det er jo ikke noget, jeg skulle købe ud og hente. Sendt over den der Swish eller Twitch eller et eller andet i den stil. Vi ses senere. Så har jeg fået læst skolebørn af og er på vej over for tank. Når jeg så har tanket, skal hjem til hjemzonen. Men i nærheden af min hjemzone, der er der så en tur. Hvor man skal ikke særlig langt. Som i overhovedet ikke særlig langt. Faktisk lidt synd. Jeg tror, det er 1,5 kilometer eller sådan et eller andet, og det giver man 60 kroner for. Det er mange penge. For det er 60 kroner den anden vej også jo. Hvis jeg ider at spurgte dem, det er crazy. Men igen, skal man til kropsvrideren, så er man nødt til at gøre et eller andet ved. Og så er man nødt til at komme i stage på en eller anden måde. Men jeg synes godt nok, 60 kroner for en pensionist, det er altså mange penge. Det er 120 kroner på en dag for en pensionist. Altså, den tænker jeg vel på, den kan vel få en 2-3 måltider, sådan en pensionist der. Jeg prøver bare lige at tænke tanker her, ikke også? Fordi det der, det er ikke okay. Überfyrsten har skrevet, at boss man har brug for hjælp over på værkstedet. Det ved jeg så ikke, om det bliver annulleret af, at jeg skal den vej der, eller skal det der. Det tvivler jeg på, men jeg synes, det kunne være sjovt, hvis det gjorde. Nå, jamen, nej, det vidste jeg sgu ikke. Altså, nu fik jeg jo den tur der, så jeg var bange for, at der kom noget mere ganske kort efter, jeg lige havde vendt rundt, eller hvad man nu kunne finde på at sige. Hvis der er noget, jeg ikke gider, så er det hjælp over på værkstedet. Det gider jeg ikke. Og så min egen bil, den trænger til nogle nye dæk, og så har den altså ikke min, den her, det er det bus, jeg sagde, min egen bil har brug for. Og det tror jeg nok lige, det var rart at få styr på det. Sådan så jeg ikke kommer ud en dag i garagen, og så holder på flade dæk, fordi jeg har et dæk, der er hul i og punkteret og sådan lidt. Det skal jeg også lige have kigget til. Det havde jeg faktisk planer om at gøre i dag, men det kan jeg så se, det bliver så nok ikke aktuelt, når jeg både skal tanke og hjælp på værkstedet og køre hende her, pensionisten her. Kender I det der med, at man lægger nogle planer, og så de der planer, man lægger, ikke også, de bliver aldrig overholdt, fordi at alle andre lige skal ind og alt muligt andet. Så kan man så udskyde sit eget. Ja.
Det synes jeg, det er træls. Men det er sådan, det er. Det er jo ikke noget, jeg bestemmer. Det er, jeg er bare bussemand. Jeg skal bare høre efter, og det er det, jeg bliver betalt for. Men nu kører jeg over for tanken. Vi ses senere! Nu husker jeg ikke lige, hvad det mindste er, jeg nogensinde har tanket, men det der, det der er ikke særlig meget. Knap 14 liter. Jeg er færdig med tank. Nu kører jeg over til lokalbyen og får kørt den der pensionist. Så må vi se, om vi stadigvæk har brug for hjælp over på værkstedet, når jeg kommer derover. Men jeg ved i hvert fald, at jeg har et reservedæk, der sidder nede bagpå. Der er ikke ret meget mønster tilbage, så der skal nok også nyt dæk på. Så kan de også lige få lidt at lave, når de alligevel sender mig i arbejde. Sådan nogle banditter, de skal ikke sende mig i arbejde. Det har jeg aldrig bedt dem om. Nej. Ja. Jeg er stadig med os. Eller jeg fik hentet kunden og sat kunden af, og der var omkørsel og alt muligt. Jeg blev rigtig meget forsinket, gjorde jeg. Det er sjovt nok. Det kommer og går, som vinden blæser. Så tænker jeg lidt, at det er en løs forbindelse. For den var der ikke i morges. Den er først kommet nu her. Baglys til venstre mangler pære. Og det samme, det er det baklys. Og så er der bremselys. Begge to mangler. Og det tror jeg, det er en løs forbindelse. Det har jeg sådan lidt på fornemmelsen. Det må det sgu være. Især når de kommer og går, som vinden blæser. Det er jo ikke hver gang, jeg starter bussen op, så siger jeg... Så må der være noget galt. Jeg er på vej op på værkstedet. Så må vi se, hvad fanden det er, de har gang i derovre. Hvorfor det er, at jeg skal derover, når jeg ikke må være hjemme og lave mine vlogs. Hvilket jeg egentlig godt kunne få brug for. Og jeg kunne egentlig også godt få brug for at snakke med mine mekanikere. Men det fik jeg så heller ikke lov til. Så det må også vente. Ej, men det er sgu lidt træst en gang. Men sådan er det. Nu har du lige haft en hel sommerferie. Ja, men i sommerferien har han jo også sommerferie. Sjov nok, i slutningen af sommerferien er der, at min punkteringsapparat fortæller mig, at du har nogle dæk, der ikke er, som de skal være. Nå, jamen, så er det lidt svært at gøre det, når det er industriferien. Fordi så er han alene derovre, eller også så er der to derovre. Og jeg så spurgte, er du alene den her uge? Ja, det var han. Og så siger jeg, nå, så kommer jeg igen næste uge. Ja, prøv det. Det er også det der med at være fleksibel et eller andet sted. Det er jo ikke fordi, det er noget, der haster. Jeg kan jo nøjes med at putte luft i dækket, og så kan jeg køre en 3 dage, 4 dage eller sådan noget. Og så begynder han at så melde ud og så sige, jeg mangler luft igen. Og så er det sådan, okay, det kan vi arbejde med, ikke? Det kan vi køre på. Men vi kan ikke køre på et dæk, der er helt flad, eller en sporing, der ikke er... Jo, det kan vi jo godt. En sporing kan vi også godt køre på. Og to dæk, der ikke er helt nede i mønster, men tæt på nede i mønster, kan vi også godt køre på. Vi er ikke helt ude at skide, men det er bare træls. Det er sådan set bare det, der drejer sig om. Det er træls. Så jeg vil lige køre over på værkstedet og se, hvad der er, de gerne vil have mig til at gøre, og så må vi tage den derfra. Og klokken den er 8.55, så det er 55 minutter efter, på nuværende tidspunkt, at jeg skulle have været derovre. Så må vi se, hvad fanden det går ud på, når jeg kommer over. Ja, han skal sikkert nok finde et eller andet til mig, den bøgerøv. Er det bøgerøv i det, bøgerøv? Ja, det kan jeg love dig for, han er en bøgerøv. Sådan er det med bossmænd og altid. De er altid nogle bøgerøver. Vi har fået æren af en opgave, der hedder at rengøre den Volvo derovre. Loftet bliver kørt. Loftet er sådan et stofloft. Og der er stof på bagsæderne. Der er stof i i midten af sæderne er der også stof. Jeg forstår ikke, man kører sådan en bus, hvor der er så meget rengøring. Men det er nok, fordi man ikke har noget mod rengøring, når man bare skal sætte folk til det. Det er nok noget med prisen at gøre. Jeg ved sgu ikke. Det giver bare ingen mening for mig at købe sådan noget lort der. Jeg går ved en 4-stjerne Volvo. Jeg ved ikke, jeg er pisse ligeglad. Det er det arveste pisse at stå med. Og man kan være ligeglad, når man selv skal stå med det. Så det er bare trolls. Jeg er ikke kommet hjem for at redigere endnu, så det er spændt på at se, hvornår det sker. Og om vi overhovedet får noget for hånden derhjemme. Men jeg skal hjem til Kirsten på et eller andet tidspunkt. Det bliver jeg nødt til. Hun kan fandme ikke sidde der i bur i så mange timer. Så lige pt. Når klokken 10.18, så jeg regner med at køre herfra sådan lige omkring 11-tiden eller sådan noget. Det satser jeg på, fordi Kirsten, hun skal ikke sidde i buret i så lang tid. Så skal hun ud, så skal hun luftes. Så kan hun komme ind igen, det er en anden snak. Men hun skal ikke sidde derinde i så lang tid. Det skal hun ikke, det skal han kraft, den ikke bestemme. Så skulle han få en anden ind, så skulle han være med at tilbudte mig et arbejde. Ha! Så er klokken 11:45, og jeg er på vej hjem til Kirsten. Jeg forlod hjem i morges klokken 7, så det er lidt over det timeantal, jeg gerne... Eller lidt over 7, lidt i 7. Og det er lidt over det timeantal, jeg gerne vil have Kirsten, hun er alene hjemme i. Jeg er ikke lige helt tilfreds med det her, men det er jo ikke altid, man kan komme med en fornuftig undskyldning i forhold til bossmanden derovre. Så det er lidt frustrerende. Så nu skal jeg hjem og undskylde helt vildt til hende, og hun skal sikkert helt vildt meget på WC. Så hun tisser selvfølgelig i morges, og det er jo det, der undrer mig lidt, fordi hun kan ligge derinde i 9, 10, 11, 12 timer inde i sengen. Hvis jeg ligger med telefonen, så gider hun ikke rejse sig. Og vi gik i seng klokken 22 om aftenen for eksempel. Det har vi haft nogle dage, hvor vi gjorde det, så vi vågnede tidligt. Hun rejser sig bare ikke fra sengen af.
Altså fra hendes kur. Hvis jeg ikke går ud af soveværelset eller noget, eller går ud og lukker døren op og nærmest smider hende ud. Og det er det, der undrer mig lidt, hvordan delen ikke lige kan lade sig gøre for sådan en pige, sådan en buff der, at den lige mener, jeg skal aldeles ikke tisse. Men så en dag, så efter man har lavet hende hjemme i 8 timer, så kan hun tisse på tæppet. Hun er dog ikke skeden indenfor, og det er jeg rimelig begejstret for. Små uheld, det er hvad det er. Det er hvad det er. Det kan vi ikke gøre noget ved. Men hun tisser på et tæppe, og det undrer mig lidt, fordi det her snart vasket en del gange med sulfo og... Eller ikke sulfo. Skyllemidler og sæbe. Hvad hedder det? Jeg har bare vasket det i en vaskemaskine med sæbe og mølleskidel. Skyllemiddel. Mener hun stadigvæk, hun skal tisse på det? Det undrer mig bare, at hun er sådan en lille lortebuff. Men det er ikke noget med. Jeg vil hjem, have noget at spise, og så vil jeg lige lufte min hund. Og så skal jeg igen i dag, goddammit, have lorteturen over fra Suldrup. Det var jeg ret irriteret over. Fordi i dag, der tror jeg ikke på, at den lille pige, hun ikke skal med hjem. I dag, der skal hun nemlig med hjem. Så det lugter lidt af tis. Kender I det med, at du har en hund? Og den hund her, der tænker du, jeg vil være sød og så lade døren stå åben, så den kan gå ud i haven og hygge sig og kigge sig omkring, og ikke behøve at være klods op og ned af mig. Så tænker jeg, det var da en genial dør. En genial idé, bare lige lade døren stå åben, så det gør jeg. Af en eller anden syg årsag, så får katten i den, den lille buff. Fordi så får en psykose, den får en underlig idé, den får sådan en idé, den tror, det her det er bare genialt. Den går hen og finder et eller andet at rulle sig i. Og nu står jeg så og skal til at vaske hunden, og jeg skal ud af døren. Og klokken den er 7 minutter over 1. Der var nemlig kommet en pakke, og det havde min hund registreret, tror jeg. Så den var gået ud for at tage imod, og jeg kigger ned, fordi jeg sidder ved at redigere, så jeg kigger ned og tænker, okay, hun har sikkert registreret pakkeposten, så jeg går ud for at snakke med hende, eller for at tage imod kassen. Ser så lige præcis vognen køre sin vej, eller snakker med ham, siger, skal du have en autograf? Nej, det behøver han ikke. Nå, fint, super, godt, hej. Og så siger han hej. Så kigger jeg ned på min hund og tænker, er det regndråber, er der begyndt at regne udenfor? Fordi det passer med sådan nogle pletvise områder. Jeg tænker, det var jo sørens. Hvad er nu det for noget? Jeg tager min hund, og den søger væk fra mig. Så hun ved godt, hun har lavet noget lort. Og jeg har ikke sagt, hun skal komme. Jeg har ikke sagt noget som helst. Jeg vil bare lige af hende på ryggen for at se, hvad det var for noget. Det når jeg ikke, fordi hun stikker halen mellem benene og smutter sin vej. Jeg siger, prøv lige at komme herhen. Så kommer hun hen til mig. Jeg siger, hvad har du lavet? Så siger hun ikke noget. Så tager hun lige op, og så snuser lidt til hende, så er det bare lort. Fuck, hvor nederen, mand. Så det første, der slår mig, det er jo så, at jeg tænker til mig selv, godt, den her hund, den skal vaske, så det skal bare gå stærkt. Og det har hun så tydeligvis ikke lyst til. Så nu sidder jeg i halvvåd tøj. Øj, mand. Lortedyr. Bogstaveligt talt lortedyr. For hun smurte sig ind i lort. Og nu har jeg så den her hund her, der sidder derhjemme og er våd. Jeg gjorde, hvad jeg kunne for at tørre hende på den korte tid, jeg havde. Men jeg skulle også ud af døren, for jeg har et arbejde, der skal passes. Og lige om lidt, så ringer Yber Fyrsten sikkert og spørger mig, hvorfor der ikke var lukket ind på det vognløb der? Men det har jeg ikke gjort, fordi jeg havde en hund, der var våd. Og jeg havde en hund, der havde valgt at rulle sig en dej. Ikke hendes egen. Jeg tror, det er en anden lort eller fuglelort eller et eller andet, men det lugter ekskrementer, og det lugter ikke rart. Men det synes min hund åbenbart. Det er sådan noget, man tænker, oh my god, hvis jeg lige ruller mig i det, så må jeg også tilstå. Det vidste jeg vel længe siden, hun har været i bad, fordi alt ned i håndvasken af det vand, der kom ud af den bitte buff, det var bare sort. Det var heller ikke så heldigt. Det var sgu heller ikke så heldigt. Men det fik mig helt til at svede, mand. Og våd tøj. Super fedt, mand. Så mig og hunden, vi er ikke lige bedste venner lige i øjeblikket. Og jeg var lidt bange for, at hun måske går hen og bliver syg, forkølet, eller andet det der. Men hele badeværelset, det er noget at blive våd, fordi hun aldeles ikke vil samarbejde i dag. Som jeg overhovedet ikke samarbejder. Hun vil vende, som hun vil vende, og hun vil stride imod, som hun vil stride imod. Åh, for helvede. Jeg kører over hende og en lille pige på jul, hvilket jeg også er træt af. Det går bare godt, det her. Jeg havde ikke ønsket mig lille pige på jul. Jeg har ikke spurgt om lille pige på jul. Jeg har ikke ønsket mig. Men det er Brian, du er den nærmeste, du er den bedste i forhold til hende. Ej, det synes jeg er kraftedeme ikke, jeg. Find en anden. For helvede, mand. Vi ses senere, når jeg har sat børnene af, fordi jeg spurgte nemlig Yber Fyrsten, har jeg andre ture end den? Nej, den der, og så er det skolebørnene efterfølgende. Og så vidt jeg kan se, så vil de gerne have, at jeg sætter lille pige af på jul først, hvilket bare overhovedet ikke giver mening, for det er den forkerte retning af, hvad jeg skal i. Så jeg kører ikke langt pokker i vold med hende, hvilket overhovedet ikke giver mening, fordi... Det gør det bare ikke. Alle de andre, de bor sgu på samme vej. På nær en. Den bor 92-40. Nå, lad mig se. 92-40. Det er alligevel et stykke væk. Vi ses senere.
Det er simpelthen nok den mest syge rute nogensinde, fordi at et barn har sat sig for, eller moren har sat sig for, at det barn, det skal bare først af. Og så har hun fået det truffet igennem ind ved en veninde, eller en kommune, eller en god samarbejdspartner, et eller andet ind i det kommunale. Så uanset hvad Überfyrsten han gør, så kan han ikke få det trumfet igennem overhovedet. Altså jeg siger dig, det er det sygeste, jeg nogensinde har været med til. Jeg står og skal køre til Skørping. Jeg holder 11 km fra Nibe og 7 km fra Suldrup. Jeg skulle aflevere den her over først, og så kørte ud og aflevere lille pigen på jul til sidst, fordi så vil jeg være tæt på Skørping. Men fordi en eller anden har sat sig for ind i systemet, det skal man ikke. Og hvorfor, det ved jeg så ikke, hvorfor hun lige er så fantastisk vigtig. Det barn, det generer mig bare mere og mere. Selv sidste sommer generede det mig. Før sommeren generede det. Det er ikke generet mig i sommerferien. Hurra for det. Fordi så var der godt nok blevet noget irriteret. Så der tror jeg, jeg punkterede alle de dæk der. Alle dækkene. Både morens køretøjsdæk og hendes stoledæk. Og alt hvad der hed dæk i den familie der. Bare punkterer. Skidt. Så alle de andre, de kommer af. Og så jeg 20 minutter. Jeg tror ikke på, at der er 20 minutter over til skolen herfra, hvis jeg kører lovligt. Det tror jeg ikke på, der. Jeg tror, der er mere. Det er ikke noget, noget ved. Det er sådan livet, det er. Jeg kører over og henter mine egne skolebørn nu her. Over på Skørping School. Så er det det for i dag. Og så skal jeg satanem hjem og redigere. Oh yeah. Det skal jo også passes. Men det er ligesom om, det får man ikke lov til, når man lige havner op på værkstedet og skal bruge noget tid deroppe på at vaske et loft. Altså, det er jo ikke bare et fladt loft. Har du nogensinde været inde i en turistbus? Så har du sådan en form for hattehylde-agtigt et eller andet med nogle låger. Alt det her er beklædt med stof. Loftet er beklædt med stof. Der er en lampe i midten. Lampe i midten, der ikke er beklædt med stof. Hvorfor det? Selv nødudgangen er beklædt med stof. Jeg ved ikke, hvad årsagen er til, at man har valgt at sige, at det skal bare beklædes med stof. Fordi det er jo ikke, det er ikke et sted, hvor man ligefrem vælger at sige, nej, hvor er det bare akustisk fedt, det her inde, mand. Øj, der skal vi lave så mange videoer, så meget lydoptagelser, så meget... Nej. Sådan tror jeg, skidsmæk, det spiller du. Vi ses. Forhåbentlig, når skolebørnene er sat af. Nå, pænt goddag, velkommen til. Mit navn er Brian, og du er landet på Donsebommer, så vi er på vej hjem. Og nu giver jeg ikke mere for i dag. Det var sgu det for i dag, dog. Det kan jeg godt sige dig. Giver jeg ikke mere, dog. Next Bixen, Karen Blixen. Nu er jeg fandme hjem og fise husleje og lave blok. Og indtil i morgen, der holder munden der op, før du er ordentligt. Er der en, der kørt ind i den, eller hvad fanden sker der? Den der flyttede sig. Nå, hvorfor har den flyttet sig? Det er ikke særlig godt. Så kommer jeg til at holde forkert, jo. Det er givet, jeg fandme ikke dig. Så er der værst til kongen. Så kysser vi lige et eller andet nede bagved. Det var det for i dag. Og så er fars kontrakt her, underskrevet også forresten. Det fik jeg også lige gjort nu. Det var også dejligt lige for styr på det shit. Jeg må nok hellere gå ind og se til den våde wuff, fordi den er sikkert mega våde. Utilfreds med hele verdenssituationen, fordi den valgte at rulle sig en B, det gør man bare ikke. Ikke når jeg skal til at ud af døren. Det har jeg simpelthen ikke lige kapacitet til. Nej, bare ikke. Det er altså bare stor fed nej herfra. Mobilers boller. Alle sammen. Alle så sammen mobilers og boller. Lige i lommen. Jeg har trykket igennem. Jeg har tak for dag ud, og så var det sådan set det. Så jeg vil sådan set også sige tusind tak, fordi at du kiggede herinde på kanalen, og tak fordi, at du havde tid og overskud til det. Det her, det var den danske brummebasse, min kanal. Hold den flyvende. Til vi ses igen. Moin.